Hej, Krebs! Så blev det oktober måned. Sommeren er slut, og vi er for alvor trådt ind i efteråret. Og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvordan din måned kommer til at se ud. Inden vi går i gang, så er jeg nødt til at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det altså kræve en privat læsning. Så skulle du lige klikke ned i hjørnet og sende mig en besked, så finder vi ud af det. Jeg har rigtig mange efterspørgsler på priser, så derfor vil jeg lige fortælle dig, at du under tjenester kan se alle mine ydelser og priser og beskrivelser. Mangler du noget, der matcher til dig, så skriv til mig, så finder vi ud af, at jeg laver et oplæg, der passer lige præcis til der, hvor du er i dit liv lige nu. Og den sidste ting det er, husk, jeg kommer til København. Frederiksberg helt nøjagtigt den 27. oktober forklædt som heks til at hjælpe alle de her nye tarottere, der har lyst til at lære tarot bedre at kende, eller bare få en sludder for en sladder. Husk at tage kage med, vi må jo ikke dæmme hyggen. Nu har jeg sagt alt det, jeg gerne vil sige, så lad os komme i gang, fordi der er masser af kærlighed til krebsen i oktober måned. For vi starter simpelthen lige på og hårdt med to bærer, og to bærer handler om en sjælepartner. Og for det ikke skal være liv, hvor har vi den henne, så har vi også The Lovers, som ud over en sjælepartner, altså handler om en virkelig, virkelig stærk kærlighedsrelation. Og det er kærlighed, der er tale om her, fordi vi har også bærernes knæk, der er slet ikke nogen. Prøv lige at se alle de der hjerter. Og det er altså ham, der tilbyder sin kærlighed til dig, fordi han rækker sit bære ud. Han er stabil følelsesmæssigt, og I er altså virkelig, virkelig dybt, dybt forbundet på et sjæleligt plan, når vi har alle de her tre. Altså det er drømmescenariet. Så thank you, Lord, siger jeg bare, fordi jeg er selv krebs, og jeg har virkelig brug for noget kærlighed, men hvem har ikke det? Så der er virkelig knald på i forhold til kærligheden. I forhold til kærligheden, så er der altså også knald på i forhold til forandringer. Der er masser af forandringer i krebsens liv i oktober måned. Forandringshjulet kommer med nye kurser. Muligvis er du startet på en ny uddannelse. Det kan også være et nyt arbejde, men der bliver ligesom vendt hoved og hale på, eller det hele bliver vendt på hovedet, når vi har forandringshjulet. Fordi der kommer altså nye ting til, eller der kommer. Forandringshjulet kommer med nye tiltag. Hvad hedder det? Så selvom at du ikke nødvendigvis har fundet dit livs kærlighed, så er der altså forandring på vej til dig. Du er altså målsat. Vi har tre stave, og hun peger på noget herude i horisonten, så hun ved godt, hvad hun vil have. Du ved godt, hvad du gerne vil have, og du går all in efter det. Du kæmper en brav kamp, og du skal nok komme i mål med det. Så bliv ved med at bevare overblikket. Bliv ved med at holde fokus, for du skal nok komme i mål. Du kæmper dog lidt med sløvsind, at du er lidt deprimeret, du er meget oppe i dit hoved, du tænker ikke så meget over, hvor lys virkeligheden ser ud for dig, fordi vi har det gode vejr herude i baggrunden, og alligevel der sidder hun på sit værelse og græder, så du er altså stadigvæk lidt indadvendt, og du er bange for den her kærlighedspartner, eller det her, du har sat dit øje på, det ikke kommer til at gå som planlagt. Du tager lidt soverne på forskud, men det er også typisk krebsen at være lidt sørgmodig. Dog er du altså virkelig mindset. Du kæmper med næb og klør, og du skal fandme nok nå i mål. Altså, og det er ikke noget om, du når i mål. Det er bare et spørgsmål om, hvornår du kommer i mål. Fordi du tager en beslutning om, at den her følelse, den er ikke til at holde ud. Så du tager en beslutning om, at der skal ske noget nyt. Du pakker sydfrugterne, og så går du fra den situation, du befinder dig i. Det sted, hvor du er i dit liv, hvor det ikke virker. Det kan være et parforhold, det kan være et arbejde, en arbejdsrelation, det kan være
i forhold til et nært venskab, men det kan også være i forhold til tankemønstre. Apropos de 9 svær, hvor du simpelthen vælger at sige, det jeg er simpelthen nødt til at sadle om, og derfor vælger jeg at gå. Jeg forlader det bag min ryg, og nu skal jeg ud i verden for at finde noget ny viden og styrke mig på, for jeg kan få balance i mit liv, for du kan få balance i dit liv, for hvad hedder det, vi har kagerne, cupcakesene herover, og så har vi gulerødderne herover. Så for nogen går du simpelthen, altså for nogen går I simpelthen i gang med et større vægttab eller går I gang med at ændre din kost, så du kan få noget mere balance i dit kredsløb. Apropos den her lidt depressive tankegang, den følger dig altså lidt her i oktober måned. Men ved, at trækker du stikket og mærker efter, hvordan du har det, så går det altså over igen. Og så bare lige for at afslutte, så har du som bundkort 3 bærer. Apropos den her hede kærlighedsaffære. Ja, det er ikke en kærlighedsaffære, men der er virkelig kærlighed på drengen, og det er dybe følelser, der er tale om her. Og stol på din intuition, for den er virkelig stærk her i oktober måned. Når det så er sagt, så er du altså ved at bryde ud af gamle mønstre. Vi har Break Free, som handler om at gøre noget nyt i sit liv. Forbliv optimistisk omkring dit liv og tro på, at gode ting også sker for dig. Soulmate relationship, du kan næsten ikke få det mere klart. Altså den her sjælepartner er virkelig, virkelig på et dybt spirituelt plan. Og I vil altså støde ind i hinanden og bump ind i hinanden her i oktober måned. Og vi har DNA-tegnet her, så I er virkelig, virkelig sjæleligt forbundet. Men der er altså nogle beslutninger, der skal træffes, make a decision. Så det er vigtigt, du også mærker efter og går i tænkeboks. Empowerment handler om, at du skal vide, at du er et stærkt menneske, og du kan klare hvad som helst, du sætter din næse for. Så positive tanker. Treasure chest, hvis ellers jeg kan sige det, handler om, at du får en overraskelse her i oktober måned. Man kan sige, at kærligheden i sig selv er en overraskelse, men det er i hvert fald en positiv tilkendegivelse, der kommer. Så hvad hedder det? Og ved, at den her partner, du kommer til at møde, altså vil føle det samme for dig, fordi der er virkelig amoriner i luften, når vi taler. Og det er alle de stærkeste kærlighedskort, I har fået. Så det håber jeg passer på størstedelen af jer. Det næste kort, du har fået, det er beauty. At du er et smukt menneske, og værdsæt dig selv fuldstændig, som du er. For du er helt absolut uperfekt på den helt perfekte måde. Så elsk dig selv lige præcis, som du er. Og så har du fået Atlantis, som handler om at sejre og nå i mål. Så endelig begynder det at lykkes for dig. Endelig begynder brikkerne i puslespillet at falde på plads. Det sidste kort, jeg har trukket til dig, kære krebs, det er selvfølgelig de her famøse krystaller, som du skal have. Jeg beklager altså farverne på mit webcam. Jeg har store problemer lige så snart. Nu har jeg siddet her siden i formiddags, og der var der sol på, og nu er det min lampe, der giver det forkerte lys. Jeg ved ikke, hvad jeg skal stille op. Så hvis der er nogen, der er IT-teknikere, som lige præcis ved, hvad for et webcam, jeg skal købe, fordi det på computeren, det fungerer ikke, eller det kan være en app, jeg kan købe til computeren, så tager jeg gerne imod gode råd, fordi jeg kæmper virkelig en brav kamp med farverne på det her, indbyggede kamera, der er på min computer. Nå, men du har fået en dolomit. Vær stærk i din tro. Et positivt udfald kræver, at du fastholder en positiv tankegang.
tankegang. Så apropos hele det, jeg sagde i forhold til hele den her forandringsproces, der kommer til at ske her i oktober måned, og stol på, at alt nok skal falde ud til din fordel, så har du fået en malakit fremgang. Der sker et positivt skifte i strømmen af guddommelig støtte. Det er dejligt kort, hva'? Og så det sidste, du har fået, det er en peridot. Livslektioner. Du kan slippe fri af tilbagegivende negative mønstre ved at bede om at få kendskab til den læring og velsignelse, som de indeholder. Ja, kære krebs, det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Tusind tak, fordi du følger med herinde på min side. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer alle mine opslag. Det betyder alverden for mig. Smid mig en besked eller ring til mig, hvis du ønsker at få en læsning. Og ellers så ses vi igen i november måned til en ny læsning. Kan du have det godt? Hej!